Første advent. Vi kan skændes. Vi kan slås. Vi kan være søde, kloge og bedste venner. Til tider. Lad os se, hvordan det er, når vi skændes. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Du skal altid have den samme kan ikke være nissehue på, rigtigt? og jeg gider ikke at have det mere. Nissehue på hver Ring til eneste mor. år. Så ring til mor. Hey mor, Side, hun har sagt, at jeg var grim, og hun var dum. Nej, jeg har ej. Du er for stuerast. Så ringer jeg bare lige til mor. Hey mor, Sigrid har sagt alt muligt grimt om mig. Du skal stuerast, ikke? Jo, du skal. Jeg gider dig ikke mere. Jeg gider overhovedet ikke snakke med dig. Jeg gider aldrig nogensinde snakke med dig. Jeg gider aldrig nogensinde snakke med dig mere. Og lad os se, hvordan det er, når vi er bedste venner eller søde. Hej Anne. Hej, Det er lang tid siden. Jeg mener. Kort tid siden. Ej, hvor er det sjovt. Var det sjovt, hva'? Se, hvad jeg har fået, mor. Hvad har du fået, mor? En knækcancer. En knækcancer. Flot, ikke? Hvad er det til? Jeg ved ikke, hvad det er til, men jeg har altid ønsket mig en knækcancer. Ja, okay. Ej, Anne, hvorfor griner du? Fordi det er første advent. Okay, men hvorfor griner du så? Fordi tiden er gået så stærkt. Okay, med den her nissehue. Har du tænkt, at vi skulle have den på? Ja, selvfølgelig. Vi har altid haft den her på hver eneste år. Og den her nissehue, den kan du lige så godt tage af. Nej, jeg beholder den her på. Sidste år lignede fuldkommen ens. Nå, lad os tage et flashback. Ej, hvor var vi altid den samme nissehue på? Vi er fuldkommen ens. Kan du se til den her hestehaler det hele? Ja, vi ligner ligner se. fuldkommen ens. Hestehaler. Hestehaler. Fuldkommen ens. Kan du se, hvor skidt det er, Anne? Ja, Vi ligner fuldkommen hinanden. det er derfor, vi elsker den samme nissehue på. Lad dog være. Så vil du da heller ikke komme ind og se Emma og julemanden. Emma og julemanden. Det vil jeg virkelig gerne til. Godt. Her er billetterne. Jeg vil have dem, jeg vil have dem. Du får dem måske ikke. Jeg vil have dem. Det var så første afsnit af adventskalender. Jeg beklager. Rigtigt skulle det have været en julekalender, men det er her blevet en adventskalender i stedet for, fordi jeg ikke havde nok tid. Men boom, vi er færdige. Vi ses næste gang. Alright. Næste gang. I næste afsnit får pigerne et brev. De åbner brevet lige så stille og prøver at læse det. Lad mig, Sigrid. Det er Anne, der læser det. Okay. Julemanden kommer ikke i år. De tager på flugt og prøver at finde julemanden. Men de kan ikke finde ham. Se med i næste afsnit. Tvillingerne.